Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her er fat i en super smart sneakers lavet på Burst-sålen. Sålen er en meget tyk og stødabsorberende sål, som næsten ikke vejer noget. Den er simpelthen så let og lækker og er meget blød og fleksibel at gå i. Den indvendige sål, der er i den her sko, der er der memory foam i, det vil sige, at det også er en sål, der formes efter foden. Ellers er den holdt helt i duset blå her, med blå snørebånd, men der medfølger også lysegrå snørebånd, som passer til den lysegrå sål, og det kan man bare skifte. Skoen rummer godt i bredden, så det skal man lige huske, at hvis man har en bred fod, så er den her altså super god og rar at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.